Lige nu befinder vi os i Palbys telt, hvor I her kan se vores storskærm. Fra i morgen tidlig bliver der vist live tv. Først her fra havnen, og så fra kl. 11 ud på startbanerne. Viser alle starter live. Efter sidste start kl. 14.30 følger vi med ned i bæltet. Og ser på de spektakulære scener, som vil være dernede. Vi vil også lave interviewer undervejs, hvor vi går ind op til siden af nogle af de spændende både og beder med det. Så vi tror på, at det bliver super godt. Vi krydser fingrene for, at al teknikken vil lykkes. Det er første gang, vi kører det her, så det er vi spændt på. Desuden så er der track. Vi har ca. 200 både koblet op med en GPS-tracker. Og de kan følges både på nettet, hvor man også kan se det live tv på www.palbyfynkop.dk. Derudover kan man komme på Bogens og Havn og se det på vores store skærm, hvor vi prøver at skabe en hyggelig sejlsportsstemning. Så vi glæder os helt vildt. Jeg håber, det bliver rigtig spændende.